Så er det Sasse og de kreative kompagnoner derovre. Jeg ville jo ønske, at jeg kunne synge en sang om Maud. For det er da Maud, der er oppe på det billede, er det ikke det? Jo, det er det. Havde I hørt den før? Kan du ikke sige tekst til den? Jo, jeg kan faktisk originalteksten til Matador. Så lad os høre den. Jo, det vil vi gerne. Du var så dejlig blid, ja. Lugtet af krus persille. Du var så dejlig pigebarn, og du hed Sofie Pernille. Rasmus, ja. Forklar dig, jeg kan være med på at... Ja, fordi... Og bien hedder Pernille. Nej. Hun var jo sød, ligesom sukker og slik lige præcis. Og honning. Hun var af sukker. Så sød af marcipan. Så blød af candyfloss. Så fin. Hun skulle blive min. Banke, banke, banke. Sukker, så sød. Banke, banke på, er der nogen hjemme? Du fik originalt. Det er noget, man kan nå at tænke over her. Jeg vil sige, at det første bud var meget, meget kreativt. Jeg vil sige, at selvfølgelig giver det der et point. Ja, det gør det da. Det kommer det her. Og det giver der også to. Nej.